Godmorgen og velkommen til Godmorgen Danmark. I dette afsnit har vi fokus på de plastikøer, der ligger rundt omkring i havet. Og til det har vi fået besøg af journalisten Susie Slivskov, som har skrevet artiklen Spiser du plastik? Og velkommen til, Susie. Tak. Vil du fortælle os lidt om, hvad de her plastikøer egentlig er? Ja, det kan du tro. Charles Moore, han sejlede ud i 1997 og fandt ud af, at ude i havene, der har vi nogle kæmpe områder af plastikaffald liggende, som samler sig i nogle bestemte sådan ligesom huller i strømmene, hvor de bliver skubbet sammen. Og det er altså ikke bare sådan små områder af plastik, der er tale om. Det er faktisk øer på størrelse med Afrika. Så det er kæmpe områder af over 50 år gammel plast, der har ophobet sig. Plast, fordi vi som forbrugere ikke passer på, og der er skibene, der smider affald ud. Så det bliver til sidst et større problem, og ligger så og dækker et område lige i øjeblikket, der er 16 gange større end Danmark, bare i en havlosseplads, ja, om man vil, af plastik. Ja. De bliver jo også kaldt for plastikbjerge, fordi de er så store. Altså, det er kolossale øer, ikke? Ja. Og det område der, hvor der er 16 gange større end Danmark, det er kun et af områderne simpelthen, ja, hvor de her plastikøer er. Ja, så han fandt det i tidernes morgen, det stillehav i nærheden af Hawaii, da han sejlede ud, ikke? Men det er jo så også i Atlanterhavet og så videre, ikke? Men det er samlet set, at der cirka, jeg tror det er 100.000 millioner stykker plastik per kvadratkilometer i de områder, der er tale om. Ja, det er en god portion. Det er rigtig meget plastik. Ja. Hvorfor har du valgt at sætte fokus på plastikøerne? Jamen altså, mange af os tænker sikkert, at det ligger derude godt at skulle på rundt, og det er jo ikke et problem for os, men det er det, fordi det ikke kan nedbrydes. Det bliver bare mindre og mindre stykker, indtil det er helt bitte små partikler, som dyrene jo så selvfølgelig spiser og dør af undervejs også. Men det ender i deres blodbaner, og det ender i vores drikkevand, fordi at når det er nedbrudt til de her helt små partikler, det kan ikke forsvinde helt, så kommer det ind i vores rensningsanlæg herhjemme i Danmark, og det kan de ikke filtrere fra. Så har vi det i drikkevandet, og vi har det lige pludselig på vores frokosttallerkener. Og derfor hedder artiklen Spiser du plastik, fordi at det ender vi så med at gøre, når der er tale om så store mængder, ikke også? Ja. Så er det lige pludselig noget, vi hælder i hovedet på vores celler og på vores børn. Ja. Så det mener jeg, at der er nødt til at være noget fokus på. Det er et kæmpe problem. Både for du og jeg, men også for politikerne, og altså, der skal gøres nogle tiltag. Ja, men hvad gør politikerne egentlig ved det problem her? Jamen, altså der er jo ingen, der vil tage ansvar for det her plastik. Og det er jo bredt ud i hele verden, kan man sige. USA har på et tidspunkt forsøgt at rydde op i det, og man gjorde nogle store tiltag til, at man ville samle 40 tons affald op, og så vil man undersøge det her affald for at finde ud af, hvordan får vi det hele med. Altså det var meget godt med alt det store, men hvordan får vi det hele med alle de små partikler. Og så er der så ikke sket mere i den sag. Okay. Hvad kan vi selv gøre? Hvad kan almindelige borgere gøre for at formindske det her problem? Altså? Jamen altså, det er jo, mange begge små udgør den store å. Så vi kan jo ikke gøre noget ved skibene og så videre. Det er der nogle organisationer, der tager sig af. Men det betyder noget, at man sørger for at rydde op efter sig selv. Altså rydde vi alle sammen op efter os selv og aflevere vores skrald der, hvor det hører til. Private som vel virksomheder, så havde vi ikke det her problem, og det slet ikke i det her omfang. Så det handler noget om at rydde op efter sig selv og overveje dit forbrug. Er det nødvendigt at have alt det plastik? Ja. Behøver jeg 14 indkøbsposer og så videre? Og hvis jeg behøver dem, så sørger jeg for at komme af med dem rette sted, når jeg skal smide dem ud. Ikke? Og ikke lige smide plastik fra sugerør på gaden, fordi det flyver ud i havet. Og... Det er jo producenterne, altså deres design er jo ikke særlig smart i forhold til at lave det, så det er nemt at komme af med. Ikke? Også tyggegummi-papir og alle de her ting, det flyver bare rundt, det ryger op, det rører på gulvet om. Ja. Ikke? Ja. Altså, men vi skal tænke os om, fordi vinden bærer det jo videre, ikke også? Ud til havet, ikke? Og så bærer strømmen det videre. Og så ligger det jo bare der og suger også andre giftstoffer til sig. Altså fungerer det ligesom en svamp, så alle andre kemikalier, der er i havet, det suger det jo
suger det jo til sig. Ja. Og så er der virkelig tale om en giftig sammenblanding på størrelse med Afrika, som ender nede i min frokosttallerken. Det synes jeg er gå i skraldespanden med jeres plastik, gå på genbrugsstationen, sørg for at få det afleveret de steder, hvor det hører til. Ja. Samle lige op, hvis nogen smider det, ser i plastik, ligger og blaffer på stranden, så tag det lige med og smid det i skraldespanden. Det betyder ikke noget, men hvis vi alle sammen gør den lille detalje, så kan det gøre en stor forskel. Ja. Jamen, tusind tak for din tid, Susie. Og til jer, der har lyst til at læse hele artiklen, kan I læse den i næste uges udgave af Øboen, som er den langlandske ugeavis. Jeg har fået besøg af miljøbiologen Stina Friis, som vil snakke lidt om det. Velkommen til, Stina. Tak skal I have. Vi skal høre lidt om, hvorhenne i verdenen, at de plastikøer de befinder sig. Altså, vi har den største koncentration af plastikøer herovre i Stillehavet. Men vi har også en stor gruppe her, som er i Nordatlanten. Og det vil være der, hvis vi smider noget plastik i vandet, at vores plastik det vil flyde hen og samle sig som en stor koncentration. Men vi har også andre plastikøer, som ligger forskellige steder i verden, og herovre i Asien er der også rigtig meget. Det er vel ikke kun det plastik, vi smider i vandet, der ender der. Det er også det plastik, vi smider rundt omkring. Ja, det vil, fordi vi lever langs kysterne og lever der, så vil vores plastik flyve ud i vandet og på den måde havne ude i de store plastikøer. Nu kan jeg se, at den her den er meget stor. Den her plastikø her, hvor stor er den egentlig? Den er 16 gange større end Danmark, eller på størrelse med Texas. Okay. Og nogle steder kan den være ned til 60 meter dyb. Hold da op. Så det er også derfor, det er den største. Ja. Okay. Hvad har det egentlig for konsekvenser for alle havets dyr, når der nu er alle de her plastikøer rundt omkring? Vi har skildpadderne for eksempel. De lever jo af vandmænd eller gobler, som det også bliver kaldt. Og når de svømmer rundt ude i havet, så tænker de, der kommer lige et stykke plastik flydende der. Det ligner en gobbel, den spiser jeg. Og så er det, de kan blive fanget i plastik. For eksempel her er der en sixpack, som den er kommet, et stykke plastik af en sixpack, som den er kommet i fange i, da den var lille og sidder fast i. Og hvor lang tid vil det tage for eksempel sådan en sixpack? For sådan en sixpack vil det tage omkring 400 til 450 år, for at den bliver nedbrudt. Altså den bliver aldrig fuldstændig nedbrudt, den kan kun blive nedbrudt til mikroplast. Okay. Så det vil altid være ude i haven. Er der andre dyr, der sådan, der er konsekvenser for? Ja, så har vi mågerne. De spiser også plastik. De tror, at det er blæksprutter, så de dykker lige ned og tager et stykke der. Og så til sidst så ender det med, at de bliver fyldt med plastik i maven, og ja, så dør de desværre. Okay, ja. Hvad hedder det nu? Du har taget noget med til os, du skal vise. Ja, jeg har taget her bare fra Matas en ganske almindelig body scrub, hvor jeg har puttet ud i en klud, og så skyllet af med varmt vand, for at vise, hvor meget mikroplast der egentlig findes i kosmetik, også i make-up, tandpasta, sæbe, hårshampoo. Jo, det er næsten lige det hele. Okay. Så her der kan man se alle de små mikroplast, der er. Ja, det er jo et meget vildt syn, at der er så meget i det. Og ved at man putter mikroplast i vores produkter, det har stor indflydelse for vores vand, eller ud i vores vandmiljøer. Fordi rensningsanlæggene vil ikke kunne garantere, at de kan få filtreret alle de her mikroplast, og så ender det ude i vores drikkevand. Okay, så vi drikker det simpelthen? Ja. Okay. Det kan man sige. Nå. Jamen, tak fordi at du kom og fortalte os lidt om plastikøerne. Selv tak. Her til slut har vi så fået besøg af Sofie Larsen, som kommer fra Electrolux, hvor de er i gang med et stort projekt om at lave støvsuger ud af plastikken, ud fra plastikøerne. Og Sofie, vil du fortælle os lidt om det? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Jamen, vores projekt det hedder Back from the Sea, og det går ud på, at vi søger og dykker og fisker efter plastik.
men det varierer sådan lidt fra hav til hav, hvad vi egentlig gør. Og vi tager ud til Stillehavet, Atlanterhavet, det Indiske Ocean. Og målet med projektet er at producere et begrænset antal af støvsuger af det indsamlede plastik. Hvorfor har I startet det her projekt her? Jamen fordi at hensyn til med forurening, og det er jo alles skyld, altså det er jo alles problem. Og problemet er simpelthen for stort til politikerne, fordi det er vores allesammens ansvar, og vi skal gøre det i fællesskab. Og nu når vi har når vi har så mange forbrugere, når vi har så mange kunder, så synes vi, at det er en god idé at sætte fokus på problemet og påvirke brugernes beslutninger. Hvem får I så til at hjælpe jer? Altså... Jamen, vi har jo en hel masse eksperter i firmaet, og en hel masse frivillige, som der har med problemet at gøre, og lever med det til dagligt. Det lyder som et rigtig godt projekt, og I kan gå ind og læse mere om det inde på Electrolux Facebook-side og inde på deres blog. Og tak fordi du kom. Ja, tak. Tak for i dag, og fortsæt god morgen. Og husk ikke at smide jeres affald, for det kan ende i havet. Husk, vi kan alle sammen gøre en forskel.